Ja, du kender det sikkert godt. Du sidder med din guitar og vil gerne have den inde i din computer. Hvad skal jeg gøre med mit guitarkabel? Hvor skal det ind i computeren? Ja, her skal man passe lidt på, fordi man skulle jo egentlig tro, at man skulle kunne stikke guitarens kabel ind i line in eller mic in bag på computeren, så vi kan se her på mit billede det her. Men det er en stor fejltagelse, fordi du får ikke nok signal ind fra guitaren, da guitaren helst skal have det der high impedance, altså høj impedant, og det får du ikke via sådan et indbygget lydkort eller et lydkort uden forforstærker. På den her fyr, der er der sådan nogle stik, der passer. Gav hvide. Så du skal have fat i en forforstærker eller en line driver med indbygget forforstærker. Du kan tilslutte guitaren til denne her grønne madkasse, en såkaldt direct box eller line driver, som har indbygget preamp og XLR output. Instrument udgang, det kommer vi tilbage til, og instrument indgang. Signalet er høj impedans, og du kan være sikker på, at du får et rigtigt rent signal ind fra gitaren, og du kan regulere de høje og de lave toner. Her har vi en preamp, som også mest er designet til at være en vokal preamp, men du kan også bruge den til guitar, og den har også en limiter indbygget. På bagsiden kan vi se, at den har XLR ude og XLR inde. Her har vi XLR ude og instrument inde, instrument ude og XLR ude. Denne preamp kan skaffes til få penge. Men hvilke ledninger skal vi bruge? Her har vi et XLR-kabel, et hundstik, som bliver sat ind i DirectBoxens tilsvarende handstik. Du stikker hundstikket ind i handstikket, XLR, sådan der. Prøv lige at gøre det i gang til, så du kan se det. Det er vigtigt, at det sidder rigtigt, og at det siger klik. Sådan der, nu er den, der var den. Nu skal vi have guitaren sat ind i vores preamp eller vores direct box. Vi tager fat i kablet. Den anden kabel sidder selvfølgelig i gitaren, og den anden skal ind i directboxen, og der sætter vi kablet ind i indgangen, der hedder instrument in. Sådan der. Og hvor skal vi egentlig gøre af vores XLR-kabel? Jo, det sætter vi ind i et lydkort, et eksternt lydkort, et eksternt Firewire-lydkort, M-Audio Firewire 410, og vi tilslutter kablet ind i instrumentindgangen, som også er en mikrofonindgang. Den kan både bruges til instrumenter og til mikrofoner. Nu har vi tilsluttet line driveren til lydkortet, eller directboxen til lydkortet. Vi kan også gøre det, at vi sætter guitarkablet direkte ind i lydkortet, da et eksternt lydkort af denne type har en indbygget preamp, så vi kan godt lade være med at bruge en preamp, hvis vi ønsker det. Det er altså ikke absolut nødvendigt at bruge en preamp, ekstern preamp, men her kan vi se, at vi bruger den samme indgang, som vi brugte før, og vi kan også vælge at bruge directboxen, som så er forbundet til lydkortet via XLR-kablet. På bagsiden af Firewire-lydkortet kan vi se et Firewire-kabel, og den anden ende af Firewire-kablet skal sidde inde i din computer.
bag på computeren. Inde i computeren, det kan vi ikke lige se her, der sidder der et Firewire-kort. Og via den, hvis vi ellers skal finde den, ja, der har vi den. Via dette Firewire-kabel får vi tilsluttet vores lydkort, som er et Firewire-lydkort. Her kan vi se bag på Firewire-lydkortet. Til optagelse anbefaler jeg også, at du bruger hovedtelefoner. Og det gode ved det her eksterne lydkort er, og de fleste eksterne lydkort, er, at de har en ganske udmærket hovedtelefonforstærker. Via lydkortet kan du med en mikrofon, som har det er en kondensermikrofon. Den har en XLR-ledning tilsluttet, som bliver ført ind i lydkortet, ind i mic input, som deles med instrument input. Dermed kan du optage guitaren akustisk, helt uden at bruge guitarens mikrofon. Meget smart. En anden mulighed er at optage forstærkeren ved at placere mikrofonen foran forstærkerens kabinet og finde det gyldne punkt. En anden mulighed er at bruge XLR-udgangen på forstærkeren via et ganske almindeligt XLR-kabel. Det plukker du bare ind i XLR-udgangen. Hvis vi ellers skal finde den, der står XLR out, så det må være den her. Det er igen ikke særlig nemt at tilslutte kablet. Det er meget vigtigt, hvis man er så klodset, som jeg er i hvert fald, at det siger klik, så vi ved, at det sidder rigtigt. Sådan der. Nu kan vi optage forstærkerens lyd, helt uden at bruge mikrofonen. Og den anden ende af kablet, i det her tilfælde er det et jack-kabel. Den tilslutter du direkte til lydkortet eller til preampen. En anden mulighed for at tilslutte guitaren til computeren er ved at bruge et USB-lydkort, som vi har her. Du har USB ud, og jackstikket, guitarkablet, kan du også montere i lydkortet, som også er en indbygget forforstærker. Det her er en Amplitube Stomp IO fra IK Multimedia. Jeg håber, du bliver lidt klogere på, hvordan du skal tilslutte guitaren til computeren. Ellers vil jeg anbefale, at du kigger med på Gitaren.dk's sektion, der hedder Guitar og Computer. Hej hej.